brobygning er, hvis du for eksempel skal i en uddannelse som noget, og så kan du komme i brobygning for at se, hvordan det er derude. Det er lige meget, hvor det er i gymnasiet, teknisk skole. Det er lige meget, hvor det er, du kan komme ud og se, hvad det er, du kan opleve det, hvordan det er. Jeg skal i brobygning på Tjek i Hvidovre som mekaniker, fordi jeg gerne vil være mekaniker. Og jeg synes, det vil være meget godt at komme derud og være der, så jeg kan se, hvad det er, jeg skal hen til næste år. I min hverdag fylder biler meget i hovedet. Jeg har kunnet lide biler hele mit liv, og jeg ved, det er mekanikeruddannelsen, jeg skal tage. Jeg vil gerne have mit eget værksted og måske arbejde med noget andet ved siden af. Bor på Amager og har gjort det hele mit liv. Bor med min familie og søskende. I min hverdag går jeg i skole og nyder selskabet fra venner og familie. Jeg er 15 år, og jeg kan godt lide piger, og de kan godt lide mig. Jeg er tilfreds med brobygningen, fordi jeg var ude og opleve det, hvordan det er at være mekaniker, og hvad der skal til for at være mekaniker. Og efter skolen, 10. klasse, så skal jeg selv begynde i teknisk skole som mekaniker, fordi jeg godt kunne lide at være der. Jeg var meget tilfreds i brobygning, så nu har jeg åbnet mine øjne for, hvad jeg gerne vil. Helt lidt mange stoffer.
Karlerne skal stå der. Hvad? Det er Karlerne skal blive stående. Hvordan starter vi? Vi skal lave et donut. Jeg elsker musik. Jeg hører musik hver dag. Der er ikke et tidspunkt, hvor jeg ikke hører musik i hver dag. Der er hele tiden musik. Ja, og jeg rapper selv. Jeg kan godt lide musik og sådan. Og jeg har rappet nu i 2 år eller sådan. Og jeg har ikke tænkt mig at blive til noget stort. Jeg har bare tænkt mig at rappe sådan der for mig selv, som en hobby. Jeg har ikke tænkt mig, at det skal blive til noget stort. Min drøm er at have mit eget værksted, hvor jeg har autolakør, hvor vi svejser os, og hvor vi sælger biler og reparerer biler. Det er min drøm, at have mit eget store værksted, hvor jeg tjener gode penge. Og have en fed bil, ikke en, men 5. Og en god familie og mange børn, inshallah.